Her ser I Boskoalegården. Vi starter her på plads A, som er en stor gårdsplads, som de rendte rundt i. Vi fortsætter herover til venstre, hvor vi kommer ind i et forrum til overtøj og forskellige værktøj. Så ryger vi videre herinde i det næste rum N, hvor vi finder spisestuen. Vi går så ud igennem M igen, og så over i L, hvor vi finder et rum, man har anset for at være et soveværelse. Og så over i O, der finder vi møllerummet, hvor der bliver kværnet korn. Så kommer vi over i K, hvor vi har endnu et soveværelse, anset soveværelse, og J igen et soveværelse. B her har vi et køkken med et ildsted. Og så kommer vi herover til højre over i K, hvor vi finder en stald, hvor der er fundet rester af 3 dyr, 3 køer, nogle grise og nogle fjerkræ. Så kommer vi ud igen i B, hvor vi ryger over i D med det samme, hvor vi finder et omklædningsrum med vej ind til køkkenet. Så går vi over i G, hvor vi finder et toilet. Og så E, hvor vi finder et varmerum. Og så går vi videre over i F, hvor vi finder et dampbad, som får varme fra værelse C. Så går vi videre. Vi går ud igennem E, D og B igen. Og så ryger vi over i P, hvor vi finder vinpresningsrummet. Vinpresningsrummet er delt i 3 dele, hvor der er plads til 2 vinpressere, men her på rekonstruktionen er der kun 2. Eller 1 hedder det. Så kommer vi ud igen, hvor vi finder Q. Q er en gangpassage, som er lavet til at føre os videre. Vi kommer så over igen og kigger på nogle værelser, som blev brugt til en masse små ting. Så kommer vi videre over i W, som er en gang ned til underetagen. Imellem værelserne V og W finder vi X, som er en korridor, som fører derhen. Vi går så ud igennem X igen og ned til Y, hvor vi finder et presserum til fremstillingen af olivenolie. Og så går vi ud igennem Q igen, og så går vi ind igennem R, hvor vi finder vinkælderen. Vinkælderen er brugt til en masse forskellige ting, blandt andet vin og olivenolie. Så går vi ud igennem laden, og der ser vi med, at der er en masse plads til de forskellige dyr, og så ud på T-terrassen. Det var alt omkring Borealegården.